Det vi sidder og laver nu, det er, at vi forbereder os til, til vores kommende tur. Forårsturen 2011. Det hele går en del nemmere, når vi øver, hvis jeg har forberedt en masse hjemmefra. Og simpelthen først lave en skitse over det, vi skal spille. Og sådan, så jeg ved nogenlunde, hvad vi skal lave og sådan nogle ting og sager. Og så tager jeg simpelthen det, og så sender jeg det til alle folk på en mail. Og så kan folk lytte på det og blive bekendt med arrangementet og når, hvordan der var ledes og sådan noget. Og så går vi så i øveren bagefter, og så kan det være, at vi retter nogle små ting og bliver mere kreative på det. Og ændrer nogle små ting, hvis der er noget, der sådan ikke var fedt, noget af det, jeg havde fundet på. Eller sådan. Og lige nu sidder jeg og råder med Highland Fling, og vi synes faktisk, at den version, vi spillede til, til Boys 10 arrangementet, var så fed, at det vil vi tage med igen. Stop, for jeg skal simpelthen pisse helt vildt. Hvor ligner hende, mens du sidder og laver alt det her? Hun er doven. Er hun doven? Nej, hun lige nu tror jeg faktisk, hun er til noget så banalt som frisøren. Og så har hun så har hun jo lige et barn, hun skal passe. Men hun plejer at være rigtig, rigtig meget med til de her ting. Men lige nu der hun, skal hun lige passe nogle andre ting. Håret skal jo se godt ud, når vi skal på tur. Vi glæder os sindssygt meget til det. Der kommer til at ske rigtig mange små ting, ændringer. Ikke noget sådan noget, hvor folk tænker, hold da kæft, det er helt på hovedet, men bare sådan noget, hvor, at, hvor vi lige opper, lyden bliver bedre, og der er en masse ting, vi har gjort anderledes. Vi har fået et nyt keyboard setup, vi har fået en masse ting, som gør, at det hele bliver lige lidt mere tight. Det skulle gerne være en super god oplevelse at gå til en førende koncert. Ikke, at det ikke har været det før, men nu bliver det endnu bedre. Er der nummer fra den nye plade med? Der kommer rigtig mange numre. Der kommer faktisk 5 numre med fra den nye plade med, tror jeg. Nu er Lina kommet fra frisøren. Nu er hun rent faktisk kommet i studiet. Det er jo store sager. Det er fordi, at nu har jeg bespist barnet, og hun er lagt til at sove ved siden af sin far. Så kunne jeg jo lige sætte mig i bilen og hoppe herover. Og her er vi så. Og det hele, det handler om hænder. Ja, det giver måske ikke så meget mening, men der er faktisk en mening med det. Og vi er i gang med at prøve at sætte noget scene sammen, og det er Thijs, som har... Nu skal jeg selvfølgelig give en mediebajer, fordi han er med her. Ja, det er præcis det, han skal. Det er meget af. Men det er Thijs, jeg sagde, at vi lige har brugt som model her. Nu er vi i gang med at finde ud af, hvordan det ledes. Måske skal man tage den uden ur. Nej, det er fedt, der lige et ur med. Her der er trommer. Kan man forestille sig det? Her står der en guitarist. Her står der en keyboardmand. Så mangler vi så at placere en korpige og Pau. Oh my. Go until you can't love you need.